kommer hurtigere, vi har gjort den videre. Jeg har kun været på lov. Og lige at mærke en gang til det er rent. Peter. Man får smaka på kaffe när man har stekt nu. Hej. Ja. Tak. Hvis hun ringer igen, så kan du godt forklare det, ikke? Eller nej? En eller anden må forklare det, hvordan vi skal køre hvad hun får med. Jeg er på vej snart. Lige hvad? Det som er nu, det er, at vi tager sættet, så går vi bare ud for okay? Mor, skal jeg have det? Hvor vil du sætte? Så er vi inviterer jer over på en lang weekend. I finder datoen, og vi finder stedet, hvor I skal hen. Om det bliver på en campingsplads eller bed and breakfast, det finder vi nok ud af. Tusind tak. Velbekomme. Ja, den kan ikke byttes, så hvis I kommer op til os, så kommer vi op til jer. Eller omvendt, ja. Så er det med danske rejseledere. Ja, det står der, ja. Det må jeg nok sige. Jeg er ikke sikker på, at det er rigtigt. Jeg er ikke sikker på, at det er den helt rigtige ultimate-løsning. Nej, det mener jeg nu heller ikke. Det kan vi jo godt se, for nu flyver asken et andet sted. Det skulle nok være den lige under det næste gør. Det var ikke så smart, det der. Det flækker vi op og lige folder rundt. Ja, vi skærer bare dem deroppe, og så fylder vi dem op med petroleum, og så kommer. Det kommer der aldrig på. Det må man ikke. Det må man ikke. Nej, Paula. Har du aldrig set den der, hvad her det? Nej. Så kalder de det tandbedst. Det kan kraftigt ikke gøre. Nu hjælp det, Persen. Jeg synes stadigvæk, I er dumsmarte. Nu har vi jo udviklet en ny teknik til at tænde grill. Og Peter, han har dokumenteret den, fordi han vil bruge den hjemme, så jeg sidder og kigger på den videofilm hver aften. Nej, det er du. Han sælger den til Weber. Ja. Jeg sælger den til Weber. Jeg har lige bestilt mig en ny grill. Har du det? Kommer på næste fredag. Det er bare sådan en der. Hey! 3 minutter, så kan du. Jeg gik ikke derinde. Det har jeg stået hjemme, jeg synes, det smager helt vildt. Jeg kan ikke smage forskel. Jeg har jo udviklet de laveste lige under det her. Det er så, vi har rundt med din kaffe. Og der er også nogle af børnene, der skal have de der drinks med sugerør. Så skal du bytte det her ud, skal du ikke? Ja, det er der. Ja. Skal vi ikke gøre det, så? Er det klar? Den kan meget opføre. Er det klugschejserne på arbejde? Hvad siger du, Palle? Vi var lidt utrygt på det kød her, fordi det er grønt. Det går ikke til. Ja,
Det smager altså ikke dårligt. Nej, det smager sgu godt. Nu skal vi få luft til. Det kan sgu ikke være noget, men hvor varmt har det været? Det er 52 grader.